Grunden til, at jeg blev frivillig ansvarlig, var, at jeg kunne se, at der var et stort behov. Jeg havde selv været frivillig i nogle år, og der var et behov for, at vi ligesom fik koordineret og løftet alle de glimrende idéer, som jeg kunne høre, alle de andre frivillige, de også havde i den her klub. Det har jo gjort arbejdet med at få løst de mange frivillige opgaver i løbet af sæsonen nemmere. Vi er blevet mere, bevidste om at være meget specifikke og konkrete, når vi spørger frivillige om at løse opgaver, som den her frivillighedsansvarlige så hjælper os med til at få spredt ud blandt de frivillige i foreningen. Der er rigtig mange, der gerne vil hjælpe klubben med både det ene og det andet, og det tredje og det fjerde. Men den hjælp kan blive til lige det modsatte, hvis ikke det bliver organiseret og ligesom bliver samlet op. Og der er det, jeg siger, at der er det vigtigt at have en ildsjæl, som kan gå ind og kan samle op på de her ting, og ligesom kan samle tingene i nogle bunker, og så kan sige, jamen okay, vi kører det på den her måde, og vi gør det sådan her. Det fedeste, det er nok, at man får en kæmpe kontaktflade. Man kan mærke, at man selv er engageret, men du kan også mærke, at alle de andre også er engageret, for de ved, hvem man er, og hvad for en rolle man har i klubben. Og så kommer de gerne hen til en med 10.000 idéer, og så får vi på en eller anden måde ligesom mingeleret på plads, at jamen, de kan løftes på den her måde.